Arbejdet med metroen ved Sortedamssøen er til stor gene for mange beboere. Der er rigtig mange, der er utilfredse over det, og derfor vil de gerne have erstatning. Vi stiller nu om til Flemming Fischer, som står dernede. Vi står herude foran Sortedamssøen, hvor metrobyggeriet er i gang lige inde bag mig. Det midt om vinteren, det vil være gene for rigtig mange mennesker fremover. Faktisk er meget gene, at de faktisk får erstatning på 31.000 kroner. Alle beboerne her rundt omkring på grund af deres larm. Det vil vare mange år. Og man snakker faktisk om, at der kan komme forurening i vandet, der vil løbe direkte ud til resten af Nordsøen, hvilket faktisk kan skabe kæmpe kaos og store debatter blandt svenskerne og resten af Skandinavien. Faktisk også med Norge det hele. Og vi snakker lidt om, lige nu før der snakker om, at det faktisk er ufatteligt, at de må fylde så meget. Hvordan kan det være, at I ikke filmer inde på metrobyggeriet? Grunden til, hvorfor vi ikke må filme, det er fordi, da vi var derinde før, vi gik ind med kamera og holder hele muligheden. Så kom de simpelthen og sendte os ud. Det er nok fordi, de prøver at skjule lidt, at de virkelig ikke er nået så langt, som de påstår. Måske er de bagud deres tidsplan. Vi ved det ikke. Vi har en journalist derinde at interviewe, men ja, vi kan se, at han også kommer ud om lidt. Det er ærgerligt. Men nu går han. Ja, men vi ved ikke, hvad der sker. Vi vender tilbage. Vi har flere informationer senere. Vi stiller om til vores korrespondent, når journalisten er kommet ud. En spansk korrespondent frygtes kidnappet i Syrien. Korrespondenten ved navn Marc Marginedas kørte i bil med sin chauffør, da de blev angrebet af jihadkrigere. Marginedas har været udsendt til Syrien siden den 1. september. Jeg får at vide i min øresnegle, at journalisten er kommet ud, så vi stiller tilbage til Flemming Fischer. Vi står stadig herude for Sortedamssøen igen. Vi har fået journalist tilbage. Hvad skete der derinde? Jamen det der sker, er, at de ikke kan udtale sig, fordi de har brug for deres chef, deres øverstkommanderende. Uden ham har de ikke tilladelse til at udtale sig. Hvordan reagerede de på, at du kom ind i interview? Vi andre blev smidt ud. Jamen de er ikke særlig åbne over for journalister i det hele taget. Ja, men altså var det sådan en sure mine, altså laver de noget derinde, eller sidder de bare? Ja, men altså det ser lidt snart. Okay, tilbage til studiet. Et emne igennem lang tid er billedpolitikken på Christiania. Det er ikke lovligt at tage billeder på eller omkring Pusher Street, men er det i orden? Er det i orden, at Christiania skiller sig ud fra så mange andre steder i Danmark? Det er jo trods alt et offentligt sted. Vi vil stille om til Flemming Fischers tvillingbror, vores korrespondent Stian Fischer. Vi står nu herude på Christiania, hvor billedbutikken længere har været et debatteret emne. Jeg har lige været at snakke med dem, hvor de er klar til at snakke og diskutere om det hele. Deres holdning til det er, at det er helt okay, der er det. Man må ikke tage billeder derinde. Fordi at der skal være fred til hashpusherne det, og det skal være frit, og det skal være et privat sted. Hvis man snakker med folk, der ikke bor derinde fra, altså ikke Christianitter, så siger de, at de synes, det er forkert, da det er en krænkelse af offentligheden. Det er et offentligt sted. De synes, man skal have lov til at gå ind og tage billeder. Det skal man. De var bare klar til at diskutere det. Men Stian Fischer, hvordan kan det egentlig være, at de har så meget imod de billeder ude på Christiania? Grunden til, at de synes, det er så vigtigt for dem med den billedpolitik, det er fordi, de mener, at det er en del af deres kultur. De mener simpelthen, at uden billedpolitikken, så selve Christianias eksistens slet ikke kunne være til stede. For dem er det meget vigtigt. Det betyder alt for dem. Tak til Stian Fischer. Vi vender tilbage senere med flere breaking news.